Det var Claus. Han sagde, at det var livsvigtigt. Livsvigtigt? Ja, han sagde til centralen, at det var livsvigtigt for at fortælle os, at det var B&V. Han var inde på laboratoriet, det var derfor, han kunne ringe. Han så det hele. De bombede B&V. Ikke mere end 5 minutter siden. På B&V deler studerende løbesedler ud foran kantinen. Det er en opfordring til at opfylde den gamle drøm om solidaritet mellem åndens og håndens arbejdere. Anledningen er den nye styrelseslov, som der demonstreres imod uden for Københavns Universitet, og syndebukken er den radikale undervisningsminister Helge Larsen. Det er ikke tilfældigheder, men det er alt sammen udtryk for samme uddannelsespolitik. Samme politik, samme ideologi. Det drejer sig om magt. Studenterne besætter universitetet, som nok aldrig bliver det samme igen. Og de studerende i Aarhus følger trop. De polske flygtninges børn er faldet godt til i det danske skolesystem. Vi besøger Karolineskolen i København. Har det været svært at undervise 11 danske og 5 polske børn i samme klasse? Ja, det har det unægteligt. Især i begyndelsen. Men heldigvis har jeg fået meget støtte i de danske elever. Og i første omgang gælder det om at motivere dem for den nye situation. Og få dem til at forstå, at uden deres hjælp kunne man ikke udrette noget. Hvor længe har du været i Danmark? 7 måneder. Hvor gammel er du? 12,5 år. Hvor har du gået i skole, før du kom her? I Stettin i Polen. Hvordan var den skole sammenlignet med den her? Jeg gik i 2 skoler. Den første, der var juleskole, og den var ligesom den skole. Og den anden var mere streng. Man må ikke tale i timen. Man skal gøre den som lærer siger. Synes du, det er svært at tale dansk? Ja, men hvornår jeg begyndte, det var meget svært, men ikke nu. Robert, hvor længe har du været i Danmark? 4 måneder. Hvor gammel er du? 13 år. Synes du, det er svært at tale dansk? Ja, for begyndte. Men nu synes du, det går godt? Ja. Det synes jeg også. Snevejret fortsætter. Her er en af Københavns sidste sporvogne på vej over Nørrevold. Sidste skud på pornostammen er de såkaldte sexklubber. Der findes 2 slags, nemlig